de sover. Hele Auradon er i fare. Maleficents scepter og kronen er blevet hugget. Advarsler om en sovefortryllelse bliver ved med at komme ind, mens den spreder sig i Auradon. Jeg ved, hvordan skurke tænker. Vi har ikke meget tid. En stor ondskab vil tage sin hævn, og alle i Auradon vil betale prisen for evigt. Hver eneste gang, vi åbner afspærring, udsættes vi for fare. Han drænede mig for magi, og jeg mærkede alle mine kræfter forsvinde. Vi kan ikke risikere at have endnu en skurk på fri fod. Men medmindre jeg får den glød, så er det forbi. Descendants 3. Premiere 11. oktober på Disney Channel. Hvor fantastisk var det lige? Find mere sjov og flere eventyr på Disney Channel.